for det her. Så vil jeg lave den. Jeg løber her nemlig ikke, så er det for noget bestemt? Nej! Han er ret. Jeg skriver dit navn fra pensionen. Nå, men vi har tænkt os, hvis vi kan få lidt samling på Torborg. Skal vi samle? Det er lidt svært. Men vi har 4 biler holdende, og vi er 4 kørelærer. Og der er selvfølgelig en masse. Nej, hvis vi har været det. Hvad tænker du på? Kørelærer. Så har vi en, der hedder Højden. Det lyder sådan her. Dag. Så er det vi tager så 4 styks og triller nogle runder med, vi har en bane herinde, stort set bag her, som er en ret stor oval, og den har en omkreds på lige omkring 900 meter. Så har vi tænkt os at køre 3 runder. Nej, det er der nu nok ikke. Det er der nu nok ikke. Der er lige en praktisk oplysning. Vi får besøg af journalisten Janne Bynemann, og det kunne jo være, at der var et kamera med til Nordjyske, så det skal ikke blive overrasket, hvis vi får Og I bliver formodentlig ikke blinde af det. Nej, vi skal ikke for det. Det kan godt være. Det er også her. Kom her med rygsækken. Er du ved at tage imod penge, eller hvad? Nå. Hvem står med på den? Det gør Else. Det er godt. Du er Ja, der er 200 procent, og så kommer der 220. Og 240, vi skal med. Jo, og vi så kommer. Jo, ja. For 22 år siden. 22 år, der kører på 3 måneder, så har det ikke. Nå, det skal du. Jeg skal have væk til en stor sæt. Ja, det gør jeg også. Jeg skal vel lige der mølleslået hjemme nu. Jeg har gået og gemt den sådan en til en helt bleg. Og fint Søren, så har du taget imod den, så er det for dansk. Ja, der er huller i. Ja. Det var da som om vi kører rundt. Ja. Ej, det er bare en tanke, der måske finder rundt i det der sving. Den har vi stoppet med, så skal vi jo gøre på den der. Stop nu, vel? Ja. Stop nu, ja. Du er ikke for hånd, så styrer du bare. Nej, jeg skal ikke være. Nå, det er jeg. Jeg skal have 240.
Nu får du lige derovre først, så kan jeg se, at jeg skal have en ekstra 500. Nå, det er jo godt. Det er Sonja Hansen. Det er for Sonja. Ja, det er for Sonja. Vi er kørende selv. Det er 240. Skal du se ned lidt? Jeg kan ikke. Jeg kan sagtens se med det her. Og lige med fanger det. Hold da op. Der er det rimelig, der er det god, ikke? Den er rigtig god. Er det ude fra Søndagsstøtte? Jeg ved ikke, når jeg skulle tage bussen til jer. Jeg kan jo ikke se det andet. Så må det jo være sådan noget at se. Kan du prøve at se? Jeg har ved at prøve, jeg tror ikke, det var nogen ikke på. Nej, det er pirat kigger. Ja, det er godt nok mig. Ja, den er rigtig god. Ja. Så den har vi jo, når vi er ude på, så har vi altid ligget i bilen. Ja. Hvor mange vil komme og vise til? Nu skulle lige se det her, så kan jeg også se det på, ikke også? Ja. Det er bare alene. Ja, det var en motorbølle. Ja, hold da op. Det er fordi hun gasser. Jamen, helt der, han er mig der, hun kommer i tandem på min Brønderslev nu her. Hun følger med han bare dejligt. Okay. De kommer fra Rå, så kommer hun jo så nok fra Hjørring. Men så, der er en mulighed igen, tror jeg. Ja, ja. Altså, nu må du lige prøve at, hvis der er. Jeg ved ikke. Ja, ja. Okay, jeg er ordfører, det var første gang, jeg prøvede det her. Hvad? Det var første gang, jeg prøvede det her. Han synes også, det var spændende. Ja, selvfølgelig. Jeg købte en avis. Det var simpelthen nødt til at... Har du beviser på det?
Hvem er der kører der? Ja, vi er lige Jeg har heller ikke prøvet noget. Han skulle vente til fotografen, for de kunne sidde på bagsædet. Det snakker han. Nu skal vi lige lave lidt spil. Nu holder vi da godt nok en forkert retning. Ja, det er bare, hvad jeg skal skrive ud. Nej. Det skal jeg da ikke udsætte. Det kan være, at det er bange for at køre bil. Hvad ved jeg? Jeg har det bare sådan lidt, men jeg har det kørt i gang sammen med min far nede på stranden. Jamen, jeg synes, det er så godt. Her kommer nok der lige. Det er sgu også. Alt hvad du siger, bliver brugt til noget. Det trænger de godt nok også til. Ja, hvor de holder for her på din buskplads. Nå, vi snakker i. Men jeg ved jo også, at jeg var der bare hver gang. Det er det Mogens, der kommer forbi. Ja, jeg rejer rundt med sådan, ja. Det der med at finde følingen, det er nemlig svært for hende. Ja, han er genopfriskningskursus, ja. Vi skal bare lige have stempel, at det er i orden. Ja, men han gik også på pension. Så nu kommer de anholder alle dem. Ja, så kommer de og henter dem alle sammen. Nu har de hørt om jeres arrangement herude. Så kommer de lige og tjekker om folk kører godt. Ja. Det er sådan en kombination med vand og bunke. Nå, Hanne, nu bakker du. Hanne, nu bakker du. Hanne, hør. Hanne, du bakker. Hun sidder og holder sig op. Sådan. Ja, hun bliver kørt. Og gør vi det, vi følger med ind i bilen? Sikke en motormøde her, det var. Aldrig nogensinde. Super. Jeg vil gerne have det en gang til. Det eneste, du ikke har lov til. Nej, det er også det. Så kører vi igen. Hej, Ejle. Prøv bare det, du må gøre. Du har aldrig prøvet at køre bil før. Ej, det er godt, så prøver vi nu. Ej, jeg skal have lidt mere styring på det der. Ja, det var han. Journalisten med også. Ja, Ej, men det skal
Så man ser, Hvad jeg skal ind og finde kiggerne, så jeg kan se, hvad jeg er klar til at køre. Ja da. Nogen, der har lyst. Han vil gerne. Ja tak, det kunne vi godt høre. Det kan godt høre. Kom til at køre. Så skal godt være at se det. Slip lige speed. Ja. Og så sidder hun herinde på så nogenlunde lige ud. Ja, faktisk lidt til højre. Jytte! Har du prøvet før? Ja. En eller 2 gange? Du skal ud igen nu, så står du på glatbane. Jeg skal ikke på glatbane, det er også. Det er ikke slemt. Nej, men det er fordi, dengang jeg på glatbane, der havde vi lige kørt galt. Og så begyndte bilen bare at skrive rundt, der ikke var glatbane. Jamen, den her, den drejer sig også lidt rundt, men det kører jo ikke. Nej, det er jo nu, at så lige ved at tage billeder og sådan noget derude, og så kommer til Nå, ved 11-tiden. Så går jeg på toilettet. Men det bliver jo ejligt for sådan en, de nok mest tilbage fra det der stå. Ja, det skal jo, ja. Jeg står lige i front. Jeg har ikke lyst til at komme det hele i. Nej, jamen det kan jeg sgu tage en sukker. Ved I, hvad der er?
Let's pay it.
Jeg klapper den her sammen, så finder jeg ikke. Ej, jeg tror nok lige... Jeg kan godt drikke. Nej, det har jeg sgu da aldrig sagt. Det ved jeg ikke. Jeg siger så meget. Jeg siger så meget, men sådan noget siger jeg ikke. Så er du ikke til bilen. Det går det ikke. Jo, det er færdigt. Men han var jo godt i gang, da han drejer jo helt rundt, og så tænker jeg slipper og holder ved. Det er jo det. Men også sådan, jeg er bange for, at sådan en, nu har de forrettet meget for et eller andet. Der kører vi slet ikke. De var faktisk, jeg ved ikke, hvor stærkt var det 50 km/t? Er der nogen, der kører nu? Nej, det er sgu ikke. Nej, det vil vi også i bilen. Men der ligger en sådan en indhegning i et eller andet. Du er en af de seje. Jeg er i hvert fald ondt i gang. Jeg har nok også til at køre hjem nu. Det får du ikke lov til. Hop. Lidt ude i kanten, og der kører vi så 80 måske. Så trækker vi lidt over midten, og så kommer der en stor lastbil, og så... Ja. Og hvor længe er det siden? Nej, jeg tror ikke, det er godt. Nå, det er det sgu da langt, man kører med. Jamen, vi tager bare en tur, der skal gøre det. Nej. Kan du ikke mærke, at vi sidder og flår i rettet? Ja, du er stærk, kan du ikke lide? Vi har jo Toyota, men vi vil have en mindre bil. 1. Almindelig kørsel. 2. Flatbane. Hvad var det nummer 3? Var det oppe i byen, eller hvad? Det er oppe i rundkørslerne. Det er et sæt at finde parkeringspladser tæt ved døren, så der vil jeg gerne være med der. Ja, det gør vi så. Skal du sidde bag, Erik? Ja. Er det rigtigt? Ja. Jamen, så tager vi en tur med 2 kvinder. Jamen, så kilder det. Jamen, høj. Så gider du ikke at holde den der. Det kan da gå. Rikke, skal jeg hjælpe dig? Nej, nu skal jeg have noget alene. Den helt for øjnene. De var så gamle. Faktisk lidt med Norge. Det er så sygt, at det kan jo være. Det var sgu sjovt. Jeg tror, det var mest, der kom til at grine af, ikke, tror jeg. Det var virkelig morsomt. Pludselig siger kørelæreren til, jeg kan næsten ikke koncentrere mig, så du sidder og griner op af. Det vil jeg sandelig gerne have frem med en til. Nej, det følte jeg mig så ikke helt tryg ved. Jeg har skiftet selv gear hver gang. Så giver du selv gear. Ja. Og også koblingen ikke. Skub. Så skal du lige skide over i tredje. Ej, nu har du så godt nok 5. gear. Nå, for satan. Det gik godt den her gang, vil jeg sige. Ja, så kan se, du skal køre på det morgen. Selvfølgelig. Har du også svinget? Nej, det tror jeg ikke. Det var vist andet. Hvem har lyst til næste tur? Hold da nu lige. Nej. Ingen beviser på det. Det er jo simpelthen giske. Den fortalte mig lige om, at jeg ringer videre. Men 24 år efter det er i hvert fald i morgen og mandag. Og i morgen Jeg skal bare til at køre. Tag du imod det? Ja, en 10'er. En 10'er, værsgo.
Det er Else. Ja. Ja, ja. Hun kan bare det der. Der kommer det i... Det kan I nemlig. Ja, der skal I være meget opmærksom på, at det bliver hurtigt pillet af. Men søndag eller mandag. Nå for sat, nu kommer det store maskineri. Og for hulen, hvad kan jeg dem? Åh, det er ondt, det er sådan. Men jeg kan ikke med ryggen. Det er for jeg kan ikke med ryggen længere. Det løser som en, der samler dåser, den, ikke? Herude i midten derude, ja. Der står en her foran mig. Den er på. Ja, hey, det er Else, det kører der. I dag, der. Jeg tror, det er Jørgen, der kører der. Det er Jørgen, der kører der. Det er en virkelig. Nej, så tror jeg fandme ikke. Det er rigtig sjovt at køre med. Så tror jeg, at prøve det der. Nej, hvor er det? Anton, du har hende med Else. Det er Jørgen. Nå, nu skal jeg simpelthen have mig. Nu har jeg lige med. Hvem er det, vi skal betale til? Kan du give tilbage på en tur? Det kan du have. Det er hvor vi alle har penge for det. Det er 4 gange. Det er morsomt. I må da hen og prøve en tur mere. Eller hvad? Ja, Venstre, det er ikke bare lidt venstre, det er... Jeg prøver lige at køre den ind lige før, så skal jeg sige, det ved jeg godt, hvad er sådan en vinkelret. Det er Else, tror jeg. Hun er godt nok rigtig. Og så skal jeg svinge ind til, jeg har kørt. Det der med at prøve 3-4 forskellige måder, det var jo ret svært. Ja. Og det var det også. Men det lykkedes lidt bedre, end at bare sige til venstre, det venstre, det venstre. Jeg tror, det var en god idé, det er, man har fået over med, at man får sådan på banen. Ja, Det kunne jeg godt finde på. det er svært, fordi så skulle det gå. Ja, lige ved, om du bliver på. Jo, men mange af os, vi har det derhjemme, der hedder det sindssygt. Så forsøger jeg Ja. Men Så er TV2 Nord ankommet. De vil også gerne have en med i bilen. Golfen, altså Toulouse, det var en anden. Det var golfen, det er en anden. Golfen var det ikke først? Ja, hold da op. Det er en oplevelse. Simpelthen. Men det er det, jeg mener. Ham der var med. Kørelæreren. Det var også den bil, der kørte lige fra os. Der er den anden. Jo. Det er smedjen oppe i Førle. Men der er ikke til at komme ind der. Der skal man bestille bil. Var du ude og køre den en gang? Du vil ikke mere? Det var chokerende også. Nej, jeg er på trætsen. Ja, okay. Ja, du kan vel ikke lige? Jeg skal du køre noget mere? Nå, hvad var dig, Øjne? Har du prøvet? Jeg har jo kørt på glatbanen mange gange. Så sagde han bare, nu skal du bare slappe af. Var du med ude bag i? Ja, han er modig. Det er lidt farligt. Nej, det ved jeg ikke. Men det er ikke lidt mærkeligt at sidde bag i. Og jeg skal lige have en smøg i hvert fald. Du tror, at man kan køre hjem så? Ja, det tror jeg nok. Jeg kan godt forstå, at det er spændende, når man har Er det Malene? Er det stadigvæk Malene, der kører den? Ja. Ja, det prøver jeg. Det er meget med deroppe, den gang der, at man kunne
Også lidt privat. Og så er der bil. Og de vil gerne snakke. Og vi har begge to. Ja, der var mange, der har en idé om det. Ja, det fortalte du, at så at Bosen, det var den gang, du boede der som sygeplejerske. Nej, det var bagefter. Ja, bagefter altså. Så vi skal ikke have nogen med, hvad for noget. Ja, det tror jeg. Jeg ved, hvad Fjert, det var det med billig. Yes! Hvad sker der? Nu er det også bare det skulle man købe den selv, så når de har kørt det over tid. Ja, ej, du kan godt få det. Men ikke med... Og så har jeg en... Det skal over en uge. Jeg synes ikke, jeg har hørt nogen, der starter op, og så bilen får stoppet med det samme. Jeg synes simpelthen, de får startet flot derfra alle sammen. Jeg er lige ved at høre. Jeg synes, det er noget af det sværeste, når man ikke har fået bil, så det er der holdt i kroppen. Ja, lige finde den, ikke også? Ja. Der er ikke kænguru-benzin i nogen af dem. Jeg kan stå ude på banen en enkelt gang. Men det var bare fordi, han ville lade mig til at køre så langsomt, så til sidst, så gik vi jo fuldstændig. Ja. Altså, der ville jeg jo bare lige bare en lille smule gas, ikke sandt? Det skulle du lade være med. Så halvvejs rundt i svingen, så kunne vi jo alligevel ikke stå. Og så er journalisterne ikke nogle rejser afsted. Der er ikke noget udbud over bag i. Et par stykker. Ja, det var svært at se. Men det var den gang, jeg havde det her tv-form med. Så tog vi den lige med 75 ned af det lang tid. Ja. Jamen, vi kunne godt skylde dig, at du var rejst afsted. Nej, de er for ude. Måske de hjemme for en lønforhøjelse. Sæt liv på spil. Ja. Eller også skal vi have forsikringspolisen selv. Ja, det gør jeg. Ja, vi kører lige... Jeg sagde, hvor lang tid tror du, vi kører? Hvor hurtigt tror du, vi kører? Vi kører nok lige omkring 50 minutter. Vi kører 75. Det kan man jo ikke mærke. Det er godt, du har min øl her. Jeg kom. Og den står der. Hvorfor det? Yes. Det har jeg ikke bedt om på noget tidspunkt. Det er bare rigtig. Der er nok et par ledige pladser endnu. Ja, men det var da gang, jeg sagde til hende, skal vi bytte plads? Det ville hun jo ikke. Og han gjorde det. Han tog, hvor at jeg drejede rundt bag, altså baglands, på klatbanen, hvor jeg, du ved nok, sådan drejede snoede rundt baglands, før var det forlands. Nu er det baglands, siger jeg ikke. Du mener, at en udskridt? Så skal mærke, hvorfor den skrider ud. Og så går vi andre brokker så til værker rundt til det ene og det andet. Man skal godt nok være hurtigt. Du skal Der skal virkelig drejes, og det skal være lige med det samme. Der var jeg altså lige lidt for langsom der. Men det er jo også derfor, jeg laver det. Virkelig have gang i det. Ja, det kan jeg godt. Så har man fornemmelse af, hvad sker der? Og så er en skole, en med, de er 80 en anden skole, de er 53 nu. Og hun spiller ro, som kigger før, de er min skole, hun også hjemme. Nu har jeg drukket det hele. Jo, jeg kan godt mærke, at jeg bare med. Knokle bare for næsen, der var det. Om jeg når. Svigt, ja. Ej, det var det forfærdeligt. Nå. Har du prøvet nogle gange? Ja, jeg har jo nogle gange. Okay. Ej, men jeg synes, at det var en god oplevelse. Ja. Det er rigtig sjovt.
Uha. Det var rigtig sjovt, at sidde bag i. Der ved man ikke. Nu skal jeg over hans sukker, men nu skal det fandme være. Har vi noget at drikke sammen? Det har vi. Jeg synes, det var noget længe. Vi kan slå noget nemlig her. Fotografen sad oppe bagpå, hvis vi står kamera. Og det var da vi var nede på glatbanen, når vi skulle køre helt rundt. Han skulle jo holde kameraet også, ikke også? Og nu skulle han jo helst forsøge at holde ro. Jeg tror ikke, han havde det sådan godt. Sådan. Ja. Det tror jeg ikke, han gør. Der er selvfølgelig øl. Der er Nicoline. Man kan godt se, at her slapper af. Nicoline. Er der ikke noget light? Appelsin. Er der Cola Light? Der er ingen light. Det er derfor, Jeg skal have noget Nicoline. Nej. Det er ude på plads. Jeg synes, det er ja, lige præcis. Der blokerer jo ikke lige. Nej. Der er godt en gang i. Vi har også hørt Søren, han har gået på det. Jeg sagde sådan. Nej. Hun har jo lige for to bærer. Jo, vi kan også lige ringe sagt. Han er godt, man ikke skal mod Brønderslev på hele. Hallo? Skal I hente klokken 5? Nej, det er ikke. Prøv 3. Nej, vi kan se, om der hvis det dytter, hvad skal vi gøre? Så kører vi. Det kunne egentlig være sjovt at se, om man kunne køre elektrik GPS, hva'? Nej. Ja, så faktisk. Men vi reagerer nok for langsomt. Det er faktisk smart. Det var jeg godt nok ved at overveje her på et tidspunkt, jeg begyndte at blive ved med at ramme den forbandede rabat. Jeg ved, nu får den blive flyttet hele tiden. Så skal jeg lige gå ud og tage stoppen frem. Hvad fanden er det lort? Jeg synes, det er... Jeg kan godt lide det. Det er også lige for at sætte det der. Jeg kan godt lide det. Vi fik bilen drejet hele vejen rundt én gang, men den ville ikke, så den der blomster, det har han slog på vagt. Hvad skal du? Jeg vil så sidde ved siden af os. Nej, du er da med. Men det er så med det ene, der er Nej. hele vand. Ja, det er nemlig rigtig kanon. Det er fint, så hvis de filmer det også, sådan også ikke. Jeg ved ikke, gør de det? Er der en scene, der kan se, om de har taget kamera med over i bilen? Så dengang jeg kørte med ham. Og de filmer det. Det kunne De jeg har godt også tænke mig. interview. Han går med... Det er da bare for. Han går sgu med bag i bilen. Sådan. Ja, hvem er med bag Sådan. Journalisten, det synes jeg, at vi skal prøve at... der kører lærer. Han vil prøve at køre med den anden kørelærer. Jeg tænker, det er Gert, der skal have bilen for. Ej, hvor er han sjov! Prøv at tænke lige, det var ham. Nu er han på langsiden over ved den anden side nu. Han er helt over i kanten derovre der. Ja. Hvorfor kører han ikke til? Han er sgu da vant til at køre bil. Er han ved at slå græs? Han har den bane tusindvis af gange, ikke? Ja, det er lidt dyr her. Hallo, hvor bliver du af? Jeg synes, det tager lidt lang tid at køre den rundt. Jamen, det har været en særlig fornøjelse at være sammen med jer. Ja, det er lige Dejlige, glade mennesker. Det tror jeg da panden, når vi får lov til at køre bil igen. Ja! Vi kan da ikke være andet end glade, så. Nej da. Jeg synes ikke, Nej, det er helt over i. Jeg synes, det kører ikke så stærkt over. Så kommer han forbi lige så stille lysende her. Ja, han kommer lige kørende. Næste år måske. Ja. Det er ikke til at løse. Det er spændende at høre, hvad Nu er der på plads igen. Åh, det er godt. Det er så godt. Du får en spand og kaste op i. Ja, det er så. Tak for det. Jeg håber, du er lidt af det så. Ellers lad os det er ikke godt. Nu skal jeg jo prøve at ligge bag på bryllup, jeg er på lejlighed. Det er super. Jeg siger tak til dig. Selv tak. Det synes jeg var rigtig, rigtig godt om. Ja, det så meget sådan. Jeg skal høre dig også. Jeg har ikke så langt på det.
Hvis han gjorde det, så ville jeg sige, at han gør det. Nej, og han har det meget flot. Så går der ikke meget fart over. Nej, det var det er sådan perfekt. Så er det været, der er meget bedre der. Ja, overraskende godt. Men jeg ved ikke, om han er begyndt at sidde i kørestol igen, for da jeg flyttede ned, så er kørestolen langt ind i rummet. Det gør det. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Han har gjort det dårligt, så hører man det. Det er godt. Det er virkelig spændende. Ikke før jeg godt, det ikke kan se. Min storsøster Pernille har også har den også. Og hvad hedder hendes lillebror, han er død af den.